Hvad er sollys? Sollys, det er milliarder af fotoner, som bliver sendt fra solen og så til jorden. Og der er ultraviolette stråler og infrarøde stråler, som ikke er synlige for mennesker. Ja, og derudover der er solen en stjerne, altså sådan en kilde til energi. Den består henholdsvis af 73% vand, 24% helium og en blanding af tørre kulsyre. Den er mere eller mindre forudsætning for alt liv. Sollyset har gennem millioner af år næret planter på jorden, som omdannes gennem fotosyntesen til kemisk energi, og som er bundet til hydrosukker. Planterne bruger selv en betydelig del af den opsamlede energi i deres respiration. Den energi, vi udvinder af fossile brændstoffer, er populært sagt lagret sollys. Sollys er det ord, man bruger i daglig tale som en usynlig del af solens elektromagnetiske stråling. Sollyset opdeles henholdsvis naturligt i ultraviolet sollys, som kaldes for UVB og UVA. Ja, og det sollys, som ikke kan ses, det er stadig rigtig vigtigt, fordi at de infrarøde stråler, det er varme, og de ultraviolette stråler, de er skadelige for levende væsener. Ej, for helvede. Her er der så et rigtig fint billede af sollyset. Så er der absorption og refleksion. Og begreberne, de betyder så, at noget af den stråling, som rammer jorden, det reflekteres tilbage ud i rummet. Og det er omkring 30% af sollyset, der reflekterer sig i jordens overflade og atmosfæren. Og så er der så den del af strålingen, som ikke reflekteres, og det bliver absorberet, og det bliver så omdannet til varme. Og noget af den varme, forsvinder så ud i rummet, og noget af den bliver så tilbage på jordens overflade, og de danner så drivhuseffekt. Så er der vanddamp, og der er en meget stærk sammenhæng mellem temperaturen og luftens evne til at indeholde vanddamp. Da varm luft det kan indeholde mere vanddamp end kold luft. Godt, og vi har her en tegning af atmosfæren, og så vidt vi kan se, at det er et spørgsmål om at kunne aflæse, hvorvidt atmosfæren absorberer de forskellige solstråler. Hvad der fremmer tilbøjeligheden til at absorbere i højere grad er faktorer som O2 og O3 indhold. Stregen markerer punktet 320, sådan cirka, hvilket ligger i den venstre ende af den ultraviolette del af skalaen. Der optages omkring 20% af strålingerne i atmosfæren, og bølgelængden den er 320.